Jamen ja. Nyopdaget ingrediens fundet i Aquafresh tandpasta og i nogle Garnier ansigtsmasker i dag. Tandpastaen fandt jeg ud den anden dag. Det indikerer, at det er MSG i. Så der skal vi have på listen af vores, eller på vores MSG-navneliste, den skal nok få op til jer. Den nye navn er Hydrogenated Starch Hydrolysate. Og det er produceret ved, at man hydrolyserer majs, hvede eller kartoffelstivelse ved høje temperaturer. Og ja, det er hydrolyseret og er majs. Så den skal på listen. Det er også kaldet HSH. Ja. Jeg linker et link ind til min VIX hjemmeside med MSG, hvor I kan undersøge selv, hvor MSG er henne, andre plejeprodukter, babyvådservietter, produkter, altså madprodukter og slik og så videre, hvor det kan findes, fordi det sidste gang jeg talte, der var det 373 produkter op på nu, der er MSG i. Og der er allerede kommet mange flere på listen. Så det er altomfattende, folkens, det er det virkelig. Men det her, det var lige en oplysning til jer omkring det der. Så jeg lægger et link ind til jer, til min MSG hjemmeside. I kan ellers følge med på Twitter, Instagram og YouTube som noget nyt. Altså YouTube, oplysning om MSG. Og Facebook-gruppen MSG Oplysning. Ha' det godt at undgå MSG. Fordi det der, nå ja, de her hydrolyserede proteiner, som der også er MSG, de indeholder 3 excitotoxiner plus MSG tilsat. Excitotoxin betyder, at excitotoxin stimulerer neuronerne til døde, som kan skabe forskellige slags, eller for forskellige grader af hjerneskader, ifølge Dr. Russell Blaylocks bog, Excitotoxins smag, der dræber. Del videoen. Hej igen.